byen Pompeje, lige neden for vulkanen Vesuv. Og hvis nu romerne for længe siden havde kigget i jordlagene, så ville de have set, at hver gang der er gået 2.000 år, så går Vesuv dem op. Det er sjovt nok 2.000 år siden Vesuv gjorde det sidst. I dag ligger der nedenfor en by, der hedder Napoli. Der bor 3 millioner indbyggere. Og på et eller andet tidspunkt kan det være, at de har 3 timer til at lette anker, medmindre de vil blive til fossiler. Det kan være, at vi lige skal have lidt længere tilbage. Vi skal altså ikke have nogen brændte børn her. Er I klar? Ja. Så tænder vi udyret. Yeah.